Nu vil jeg lige prøve at lave sådan en kat, der er lidt større, som kan stå på gulvet. Så det vil jeg gå i krig med nu. Jeg har lavet sådan en klods her, som skal tilpasses. Så må vi jo se, hvordan det bliver. Lige med sådan to andre farver på katten her. Og det er jo så meningen, at den skal gøres mørk. Nu må jeg jo se, om jeg kan komme derned med tingene, som jeg har tænkt mig. Ja, det er kroppen. Nu skal jeg så lige have den smurt ind i noget voks. Der er kommet lidt anden farve på os. Det er jo også tanken her, der skulle være sådan en lysere plet, men den er ikke så lys, som jeg havde troet. Ja, den her har jeg med inde her i mikroovnen. Og fra den kom ned på 213 gram. Og da jeg tog den, vejede den sidst, der vejede den 276. Så det var jo meget godt presset ud af den. Ja, nu er jeg lige ved at lave halen. Og der laver jeg sådan en ring. Og så pudser jeg den indvendige til sidst. Ikke? Og så bliver den så skåret over, og så har jeg en tanke om, i stedet for at den sådan skal vende bagud, som den gør op på billedet, så skal den gå rundt om kroppen. Det var sådan set min idé jo. Men altså, lad os nu se, om den kan komme til det. Åh, det går fint indtil nu. Så jeg må lige dreje lidt mere i den. Så. Der er lige lavet sådan, og så en ris her i, og så limer jeg lige det der.
Sådan. Og så får den lige lidt kulde. Jeg har en anden. Den er helt op. Så. Og bare se. Jeg lige lave sådan og så en ris her i, og så limer jeg lige det der. Sådan. Og så får den lige lidt kulde. Jeg har en anden. Helt op. Så. Og bare se.
blev det sgu et øre. Så da jeg skulle bore ud til øjnene, så blev, det lidt groft i det. Så måtte jeg jo lige finde på noget. Så limer jeg lige sådan et stykke sandpapir på enden af sådan en der. Og så ser vi om ikke. Jo jo. Og så er det andet. Så skal jeg lige have slevet til ørerne. Fik jeg en næse lavet. Så skal jeg bare lige have den sat på. Så det var godt.